Der var engang en, der sked en lort så slem på et fly fra England på vej til Dubai, at de måtte flyve tilbage til England en halv time efter, de havde været oppe i luften. Hej alle sammen og velkommen til Kendte Vlogger, hvor jeg, Lord The Christian, laver sjov med diverse YouTubere. I dag har vi Christine Slot i studiet. I dag, der har jeg min kat med. Jeg ville også gerne have vist jer min nye anden kat, men hun valgte desværre at sætte sine klør i huden på mig. Det var sådan, at jeg næsten ikke kunne trække hende af mig. Lyder som en vild pornoscene. Hun er blevet lidt meget pisse fucking tyk. Tro det eller ej, kære seer, men det er jeg sgu fandme også blevet endelig. Bare svar mig ærligt, giv mig klar besked. Hvad skal vi ellers lave i dag, Christine? Der, vi skal lave en Ask Me! Den der kat der, den tænker bare, oh nej, please, få mig væk herfra! Hvad fanden har en kat også at sige? Det eneste, den laver, det er at don't nage og sove og æde. Ligesom mig. Det var da kattens. Et overordnet spørgsmål, jeg måske kunne stille til din Ask Me, det er, hvordan ser du dig selv som en person? En lidt totalt uskyldig pige. Ja, yeah, det var jeg også engang. Altså, uskyldig dreng, ikke pige, dreng. Prøv lige at se den allerførste episode af Kendte Blogger. Daniel Ishøj, og her er bare en blogger, jeg bare ikke kan sige noget forkert om, eller noget grimt om, fordi han er bare en udmærket og dedikeret blogger. Og så prøv lige at se, hvordan jeg lige pludselig ændrede mig. Jeg er begyndt fucking at blive træt af det der lort. Sandheden gør ondt, ligesom det svirer i mine øjne, når jeg kigger på dig. Alle folk skriver til mig, at bøssen. Det var da godt nok underligt, at folk de gør det. Jeg forstår slet ikke, hvorfor. Er du bøsse? Nej, jeg er fucking ikke bøsse. Jamen så lad dig være med at klæde dig ud som en homo, mand. Hård type, yeah. De her briller får mig til at se hård ud. Yeah. Vi hopper videre til den næste YouTuber, som er Louis Living. Hej alle sammen, velkommen tilbage til kanalen. Hvorfor skal de fleste piger på YouTube altid stå så fimset foran deres kæg? Hvorfor skal de fleste piger på YouTube altid stå så fimset foran deres kamera? Hej, velkommen side dig. Hvad er du så for en fætter? Jeg er rigtig, rigtig ringen, så er det ikke makeup. Ah, den pris, den napper jeg nok lige. Prøv lige at se, hvor fin jeg gjorde min kæreste her. Hun elsker mig for det. Gå væk. Gå da selv væk. Fed af. Men Louis Living, bare fortsæt med dit make-up-snak. Tager vi den her baby? Babyolie, det bruger faktisk min far på hans skaldede hoved. Samtidig om jeg købte det for ham. Hey Christian Sønneke, kan du ikke lige gå ind i Rema 1000 og købe noget babyolie for mig? Har du ellers noget make-up til os? Den her, det er en gave til alle jer piger derude. Åh, tusind tak altså Louis Living, jeg kan simpelthen ikke leve uden det her. Og du er også her, hva'? Ja, ja, så. Okay, der røg vi lige ud på et tidsspor, hvor I kunne se, at jeg godt kunne lide at klæde mig ud som pige. Vi hopper videre til den næste YouTuber, som er PotterXD. Du skulle interviewe mig i dag. Det var din første YouTube-video. Nej. Altså, den er godt nok på engelsk, fordi det var det, mig og min far startede med her på RNC. Men i hvert fald, så er den her. Har du nogen planer på din fremtidige video? I hvert fald noget andet end at lege med kugler. Ej, hvad hedder det? Hver mandag, der vil jeg prøve at se, om jeg kan uploade en kendte vlogger til jer, så I ved, hvornår I skal tune ind på kanalen. Og så hver torsdag, der vil jeg lave en random video, som kan være med at lave en vlog, sketch, whatever. Vi er ikke helt færdige nu, fordi jeg vil gerne udvide kendte vlogger, hvor jeg kan få lov til at snakke om en af jer, som fortjener at være lidt mere kendt i det danske YouTube-marked. I den omgang, der kigger vi lidt nærmere på Mrs. LA, som er min kæreste. Hun laver eksempelvis tag-videoer. Mit navn er Lisa Andersen. Nu er der det der med, at piger skal være så femsidige igen. Hej, jeg hedder Lisa Andersen. Men hun laver blandt andet også lookbooks. Men samtidig i hendes lookbooks, der ligner hun også en, der bare tænker, hvad fanden er det lige, jeg laver her? Og skat, undskyld, jeg hele tiden kommer til at ødelægge lige nu. I'm gonna grab her ass! For satan, Lisa har en god røv. I'm gonna grab her booty. Hun laver også DIY-videoer, som tager pisse gode ud, fordi jeg redigerer dem. Hvis du synes, der er en kanal ude, der er overset, så skriv ned i kommentarfeltet, hvorfor, og så går jeg ind og kigger på den kanal og ser om han eller hun er værd at snakke om i den næste kendte vlogger-episode. Jeg gør det her for at give tilbage til jer, fordi I har givet mig så meget. Det var i hvert fald alt for den her gang. Jeg håber virkelig, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde, så vil jeg meget gerne vise det ved at give videoen et like og gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes om videoen, både positivt og negativt. Husk også at følge mig på diverse sociale netværk, som står nede i beskrivelsen. Husk også at tjekke min anden kanal med min kæreste Lise og mine tidligere videoer, som står i outroen og i beskrivelsen. Tusind tak, fordi I så med. Halleluja! Stop! Det går ind i klunkeværket. Nej, jeg fejler! Knækker den ikke vel?